Goddag, velkommen. Velkommen til Monko TV. Klokken er 10.05. Jeg er hjemme igen for tredje gang i dag. Jeg har simpelthen lige været på postkiosken, da jeg simpelthen glemte, at jeg købte. Så jeg vidste godt, lige været hjemme, så jeg glemte, at jeg lige købte det. Jeg købte sådan en blåbær muffin. Jeg har også købt rundstykke, men jeg har et rundstykke fra i går her. Så det spiser vi lige. Men jeg fik hentet pakke, det er rigtig godt. Men jeg måtte der stadig to gange, fordi det, jeg har ikke været to år der i Vigrum. Så det pakke blev afleveret et helt nyt sted, som jeg ikke var der for to år siden. Og lad os spise den der bolle her. Fra i går, og lad os bare få hul på den der blåskimmelost. Og mente. Selvom den der blåskimmelåsen holder sig helt til september, men lad os bare tage hul på den. Jeg har glemt at putte den bolle i en plastikpose. Så er der blevet det, men først lige skal jeg vaske hænderne. Jeg har fået rørt ved alle mulige ting. Jeg har ind og ud tre gange og cykle op. Lad os lige starte med at vaske hænder. Inden jeg røg ved maden. Nu har jeg røgt, men lad os bare vaske hænder. Det plejer jeg at gøre. Yes, nu kom 5, så jeg får nok ikke læst. Jeg mangler sådan et pocketblad, jeg skal læse færdig her. Som ligger herinde, så det er sådan set. Jeg har fået læst en time, men det kan godt tage nærmest 2 timer at læse en her. Det er så kun på, jeg ved ikke mange, der er 68 sider sådan noget. Så er der også nogle på 128 sider, det kan så nærmest tage 3 timer. Yes, vi har også 2 videoer. Jeg har 2 videoer, der er færdig lang tid. Lad os lige få dem online. Nej, ikke online. De er jo online. Lad os få dem offentlig. Det er det, jeg cykler afsted hver anden gang. Så kommer jeg sur hjem igen og våd og gennemblødt og våd t-shirt og underbukser. Jeg synes ikke, det er rart at komme ud på den måde. Når det hele tiden er skybrud og ingen penge og min cykel er halvflad og jeg ved ikke, hvad det er for noget. Der er jo ikke nogen, hvis jeg skal på toilettet, så er der jo ingen toiletter her også. Yes, man fik ordnet det skuld, og skal have noget mælk her. Yes. Men nu til at have sådan lidt med. Hver gang, der kan jo gå 10 dage før jeg går ud igen, jo. Ej, det gør nu ikke nu, men det kunne det før tiden. Nu skulle det altså lige hurtigt. Lidt til lidt, men min mor hjælper mig stadig med hjemme mad. Jeg tager selv lidt til lige, så køber jeg lidt en cola og lidt frisk brød og sådan noget. Min mor handler stadig sådan lidt for mig, men jeg har rigtig meget mad nu. Jeg har jo, nærmest 40-50 pakker pålæg i min fryser. Jeg har også masser af pålæg i køleskab. Så det burde ikke åbne den der blåskimmelost, men det gør vi alligevel. Lad os bare åbne den. Der er masser af pålæg her. Men jeg købte jo en frisk grobrød i Lidl i går her. Så det skal vi lige til at spise en masse grobrødsmadder. En masse pålæg. Jeg skal ikke spare på pålæg, fordi det bliver gammel om på dage her. Yes, men det er, hvad jeg havde lyst til nu. Blåskimmelost på de her rundstykker. Jeg kan putte hamburger over på og sådan noget. Det må jeg gøre på mit rugbrød, for det er også remoulade og sådan noget. Jeg må lave nogle rugbrød med remoulade og hamburgerryg og filet og sådan noget. Og så dobbelt masser af pålæg på.
skal bruge det pålæg, noget med at spare, fordi det vil jeg udløbe noget af det. Jesper, du er så også bare smøre og det andet rundstykke der på det, så står op. Bliver det også bare gammel? Lad os bare få det spist. For det der rundstykke, jeg købte i dag, så er det jo tørt også i aften. Lad os spise det med noget ost på. Eller vi kan også putte noget åbent det der filet, der er ved at blive gammel her. Der er remoulade på, det kan vi også. Det er bare boller med røget filet. Den 17. her, røget filet med remoulade. Det er jo 9. dag, så det er jo 17. dag, så kun lige om et par dage. Det er min tid. Og så tager, lad os tage en ring til lærken. Kan der bare min aftensmad. Så vi så kan jeg lige spise det her, så kan jeg lige slappe af og glo lidt tv eller andet der. Og så kan jeg lige læse, når jeg lige slapper af, køle ned. Vi skal bare bruge en masse af dem. Lad os tage 2 skiver på hver. Masser af røget filet på. 2 skiver på hver. Jeg skal have en frysbos. Jeg putter altid mit pålæg. Putter jeg altid, har jeg altid gjort. Putter ned i sådan nogle af frysboser. Sådan her, så kan man også, man kan også give den elastik. Giver den lige en elastik også. Sådan her, så er det sådan lidt lufttæt. Ind med dig, så masser af remoulade på. Yes, masser af lidt bare på det. Skal vi også give den lidt salt og peber. Men af min dag er jo sådan set gået klokken 5 nu om lidt. Så peber og salt på. Men det skulle jeg så ikke have i dag. Kødboller med karry. De er også lidt, de koster nærmest over 30 kroner. Men jeg har bare lyst til, det er mange, lang tid siden jeg har fået sådan en. Lad os lige vaske det skærbræt af her. Der er noget remoulade på. Så er der en muffin til natmad, du kan også lige lave en lille video. Nej, det er godt. Men det skal jeg give gamle dage, der drak jeg altså 3 liter mælk hver dag. Drak mellem 60 og 90 liter mælk om måned. Det er sådan lige i overkanten her. Må vi lige gå 2 gange der. Men lad os nu bare tage den dækserviet, fordi jeg har den der fine gamle bog. Lad os bare få dækserviet på, når jeg sidder der. Så der ikke kommer remoulade på min bog og sådan noget. Nej, det er den der fine gamle bog her. På 1560 sider. Det er den her, det gamle dameblad fra 1926. Det er ugebladet hjemme her, det vil jeg læse. Men om man kan det, det kan man vel også, så skal man, det der siger, der er jo 10 sider om dagen, det er jo 156 dage. Så det er jo nærmest et halvt år. Altså hvis jeg læser 10 sider om dagen, så er det nemmest nu. Så er det et halvt år. Det tager 5 måneder.
Det er ikke hver dag, man gider sidde og læse det der. Jeg har ikke engang læst det ene. Der er 52 uger i et år, jo. Så jeg har ikke engang læst et andet. Men jeg kom så lidt ud af. Da jeg så selv, da jeg kom ud, at det er simpelthen nødt til at optage på video. Lad os smage mit røde filet. Det er 11 minutter. Lave to mapper til det her. Hjemme er Postkos H.A. Horn. 30 kroner. Mælk. Yes, mælk grundstykke blåbær muffin. Og så min aftensmad. Det er den her. Rundstykker med røget filet. Yes, så har vi mapperne her. Yes, jeg har kun en minut tilbage.